Hej så velkommen, og velkommen til en lidt speciel video i dag. Så det faktisk er lidt at, sådan meget sådan plejer til at lave lidt forskellige content. Jeg laver lidt video, og så laver han lidt mere short, men i dag, så laver vi video, og det er rigtigt altså. Jo. Så det er simpelthen, det er visuelt fra hans størrelse, det er vi er nemlig tre i den forholdslige del. Er det rigtigt? Jo. Så mangler vi bare lidt vores søde lillebror Liam. Men det får det er måske også en god ting, han ikke Liam altid. Så kan vi lave lidt mere andet end han. Hvad han nu for mere. Jo. Hvor har du kørt den traktor? Hvor er den traktor? Det er sådan, det er lidt farmen simulator, vi kører lidt i dag. Og hvis vi kigger på filmen, så kan det være, der står 21,6 millioner. Det kan så også faktisk, fordi jeg har været inde og så finde inden. Men vi sidder ikke og spiller med nogen af de fordi vi kunne gå under for tid. Nej, det kunne ikke. Jeg har fuldstændig glemt, jeg var sgu i gang med at slå ind. Så jeg var næsten færdig. Jeg mangler bare lige 2 marker lige sammen, så har vi en stor. Nikolaj, det her så noget, det giver mig stress. Jeg kører væk fra mig. Gør du? Jeg kører væk. Nå. Jeg kører den her sammen. Det her, du kan ikke bare lade det her bare op til græs. Hvorhen? Lad mig lige se på den. Jo. Ja. Ja. Kommer det mamma, boy. Jo. Og normalt så plejer jeg at tage kamera på, men det sidder mig lidt sådan over knæstet, vi kan få det til. Eller mit Discord virker ikke. Mit virker, så det er rigtig meget. Så det der, Kommer det bare, så har jeg altid kamera på, fordi jeg har det så sådan en sted gå ind og vise min kamera nu. Kommer det bare. Og det her, hvis vi bestemmer de gamle signere, og sådan noget her, så kan det måske være, at vi laver en let's play, vi starter fuldstændig fra scratch. Hvad er scratch nu? Det har jeg lige glemt. Bunden. Vi starter med de starter. Nå, ja. Er du nu med det sådan? Ja. Ja, det kunne måske være, hvis I vil, at vi ser det med for os af, at vi laver en lille let's play serie engang. Så kan det måske være, at det kunne udkomme lidt sådan omkring en gang om måneden. Når vi lige får tid og lyst til at lave en lille episode til jer. Så det bliver bare lige en skift. Yep. Hvis det heller ikke så bare lægge mærke til, at der ikke bliver optaget nu. Nikolaj? Må en af mine venner gerne være med? Det er sådan noget, det her, jeg har sat den til 2. Det er der meningen, at det er lige serien. Den her er kun lige til på. Der er mine venner, som der ringer hurtigt. Der er en idiot, der ringer. Men jeg skal bare lige se, hvem det er. Nå! Det er jo ikke sin nummer, så kan det være, at de
ringe mere. Jeg havde bare lige Uwe Ghost der. Sygt. Og inden vi begynder at starte på at optage den her video, så har mig Alexander siddet i 3 timer, næsten 4 minutter. Næsten 3 timer og bare sidde og... Nej, det er næsten 3 timer og 20 minutter. Det er næsten 20 minutter. Hvor der er en af mine venner, som der fucking spam-ringer mig. Altså, hvis det hele er rigtigt, så kan du bare tage på din højskib i munden og ringe. Jeg har under klokke, så jeg er færdig med at sætte den. Det er bare sådan, nej, jeg så står sådan en stor bjørn. Det er sådan en stor bjørn, det er 45. Det gør det jo faktisk. Det gør det. Ja, brødre kommer før venner. Yep. Eller bare fordi, for eksempel at hvis vi begge to skal til fødselsdag, til en første fødselsdag, den er jo bestemt, og det er 2 måneder, men I siger ikke, hvad for en dato. Og det var sådan Ja. Og jeg har bare sat nogle worker til at køre for mig lige nu, så jeg sidder bare og hygger. Altså hvis der ikke også, Alexander, når jeg er færdig med det her, så kan vi jo lige begynde. Og så se på, hvad for nogle marker vi kunne eventuelt godt købe. Jepper. Hvad laver du lige nu? Hvad laver du? Skal vi ikke bare finde en ny mark at høste på? Jo, men så kan jeg så lave. Jeg køber mark 45. Og du er helt sikker på, at det er mark, vi godt kan teste på? Nej. Det skal være en mark, vi har. Men jeg tager lige en bil, og så er de kører på tjekker. Jeg kører lige op nu. Hvad fanden laver der deroppe? Nej, det kan vi ikke, det er kartofler. Nej, det er Mark... Nej, det er det ikke. Er det Mark 8? Var det ikke Mark 8 før du sagde? Nej, Mark 25 sagde jeg. Okay, det skal lige finde Mark 25. Ja, jeg kører bare tværs over. Og nej, Mark 25, det clear. Det er clear. Ja, lige præcis. Det er jo bare Mark 25. Nå. Okay, jeg tror, jeg kan tage flyet op. Jeg pløjer nu. Jepper. Na. Så kører vi dem igen. Hvis de er rene, så kører vi dem derinde. Ja. Har du taget mig til eksempel? Hvor er det oppe, eller Nej, jeg skal bare lige op og tjekke, om det faktisk er clear. Og se, om det faktisk er korn på. Det er korn, fordi jeg går ind og trykker derovre i siden. Derovre man kan, så trykker jeg til at starte med op, og så kan jeg se, ja. Ja, der er korn på. Jeg kan mig tage den. Ja. Du kan bare tage din næste. Ja, så tager jeg bare lige frem. Mine kører den. Kan du komme op med Deutschen?
bare til den her, den har mere i. Fordi nu kan jeg bare den op og gøre, nu kan jeg op, det er den her. Og så er de sgu bare i gang med at høste. Ja, så kan jeg gå i gang med at pløje. At du pløjer hele tiden. Ja, jeg har det seneste, jeg lige har fundet ud af, jeg har vist en lille YouTube-video, hvordan man egentlig får stykkerne sat sammen. Så har det rigtig meget hjælpet. Jeg har fået til flere til. Jeg har hjulpet dig. Men jeg skulle have spillet på vejen i dag, så fik jeg der ikke. Så havde jeg pløjet lidt ud, så derfor er der ikke resten. What the fuck? Altså, jeg vil nok bruge det til egentlig at tage vejen med den der. Jeg tager også vejen lige nu. Altså med at køre på vejen, fordi den her kan bare... Ja. Du kører så en mig-tasker, så det vil den nok se mere dumt ud, hvis du kører det, end jeg gør det med. Sådan der. Jeg kører den op og parkerer derover, og så tager jeg din bil og kører den tilbage igen. Ja. Og hvis der er, så står den tændt og klar hele tiden. Fordi, jeg kommer så til i gang med at gøre det der. Gør hvad? Jeg kommer så til at pløje? Ja, med havmark. Og så er det jo bare mig, der sover. Nej, så er det bare kun mig, der hører. Hvad fanden der vil vide? Ja, jeg kører bare ind over her. Lige ude foran en bil. Det var bare perfekt. Jeg købte den. Nu har vi. Nu kan du høste på den. Jebber. Det er helt, at vi skulle eje den, før vi kunne høste, eller hvad? Jebber. Ja. Jeg har åbent, jeg har lige glemt at dreje. Jeg er lige ved at dø. Let's go. De her biler her, hvad? Det Det er træls. det kan på en måde fint på. Og det er også sjovt. Ja, sådan noget skal vi ikke gøre. Altså, jeg kører fuld skrald over den her lille bil. Så hvorfor? Griner. Hvorfor ikke? Det er bare urealistisk. Det er urealistisk. Der er en Tesla-person. Der er en person, der har lavet en Tesla. Så sprang han over en bakke. Nå, ja, den video, ja. Og så stod han til sin rundt. Nå, det er batteri, det er det. Ja. Jeg kører lidt langsomt, synes jeg. Nu går jeg i gang med at... Se, vi har jul. Seriøst? Nå. Har du set, hvor mange marker, hvor mange marker jeg lige har sat sammen? Nej. Jeg har lige nogle marker, jeg har sat sammen. Jeg har sat 1, og jeg tager sammen 1, 2, 3, 4, 5 sammen.
Der knæver lige mine fingre. Oh, shit. Jeg tror, jeg dør nu. Sådan her. Ja. Det er en traktor. Det skal jeg også. Skal vi ikke tage iPad på samme gård, som vi gør i det her spil? I forhold til også på USA, så vil jeg bare med traktor kørekort til, og så bare i praktik. Hvad mener du med praktik? Praktik det er ligesom et arbejde, hvor det bare er sådan en færdighed, man skal udgøre. Så du skal bare have et kørekort? Ja. Og så du lægger arbejde? Nej, fordi Og så kan jeg komme til dig, så vi fikser. nej, det bliver billigt. Nå, så kommer jeg med en skyline. Nej, altså nu skal man på. Altså, til den tid, så kan det være, at der er elbiler, eller hårdt, som man skal sidde Ingen, der kan lide elbiler, synes. Jo, Nå ja, men det er bare flamme i de elbiler. Han ser simpelthen, at han har købt sig en alligevel også. Den er bare så grim. Den er bare grim. Den er bare grim. Den er bare så grim. Det er faktisk rimelig sjovt. Det er spidset. Det er faktisk rimelig sjovt, når man sidder og placerer den, fordi man gør sådan her. Man bare trykker firkantet på den, ikke også? Det gør bare sådan her. Hvad? Ja, Ja. sådan der. En runde, så er jeg næsten allerede fuld. Det er da meget flot. Det er faktisk derfor, jeg skal sidde som jeg gør. Med kamera. Det er det, jeg prøver lige at sørge for lidt, at den sidder på mig. Sådan der. Nå, så er jeg på ventet i kørekursus, fordi der er ikke nogen, der kan se mine hænder. Ja, så var den tank fuld. Du kan bare tage vejtagerskolen. Du kan bare også pive den ud, og så bagefter så bare sætte den ud. I know. Du kan bare have overtaget lidt. I know. Ja, det er lidt mere Hvorfor vigtigt det? end at tømme dig i, kan man sige. I hvert fald, når det er mig taske. Men jeg skal nok have traktorkørekort, og så være ude og høste og alt det der. Fordi jeg skal arbejde som landmand. Jeg skal også have lastbilkørekort. Hvorfor skal du lastbil? Nå ja, det er fordi du elsker lastbiler. Ja, det er den der. Derfor har jeg fået penge. Derfor jeg har fået mor til at købe lidt på pakker og jægerskabspenge. Sagde hun ja? Jeg tror, altså, jeg mener, der er 60% af min spil, der har været telespil. Jeg tror, jeg har 10.
Og så 6 ud af... Altså 6 ud af 10, der har Morten. Altså har jeg mange flere spil end dig. Jeg har sådan mange flere spil end dig. Nej, det er et hovedspil. Der er det 6 ud af 10, der har mor betalt. Og så har jeg købt 4 og... Jeg har fandme også gået lidt tilbage. Gør du? Der er også over 1000 timer. Ja, okay. Jeg har også, jeg spiller også lidt fra og der har jeg har lidt over 500 timer, så jeg har over 1600 timer. Sammen med Spiller du dig og Star stadig sammen? Nå, men her? Ja. Hvad fanden det er her? Jeg tænkte, det er det, at det er udelukkende godt, at jeg begynder at spille lidt mere spil. Jeg har ikke spillet så meget Roblox. Jeg gjorde op på det der en tidspunkt. Jeg vil kæresten. Så begyndte jeg jo lige pludselig at spille bare vinde det. Ja, men kan du spille Blade Ball? Nå, paintball, det er paintball, eller hvad? Nej, Blade Ball i Roblox. Det var, du skal på, det er sygt sjovt. Jeg spiller så tænker jeg Larsen, hvor jeg lægger lige på med 60. Bang, ding, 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 ding. Det kunne da være sjovt, hvis nogen egentlig inden at opdage faktisk det den, vi lavede lige en video. Ej, ja. Jeg tror, jeg vil lægge den op til. Jeg tror, jeg vil lægge den, jeg kan lave den som en premiere faktisk. Hvad er en premiere nu? Det er ligesom en film. Det er ligesom release-dato. For den her video, som vi sidder og optager lige nu. Måske folk, hvis jeg ender med at lægge den op til, at man kan se den først på lørdag, så kan jeg gøre det. Det er Jeg vil ikke så bare lægge den ud om 10 timer. Alexander, jeg er nok grund til at møde, når du snakker med din plejemor, og du må ikke sige, det er snart det er, at hun ikke vil gerne, hun ikke kan forestille dig. Så du skal møde med det. Jeg er lidt ligeglad med, hvad folk ved, hvad hun hedder. Det er hun ikke af. Ida? Er det okay, at folk ved, at du ved, hvad du hedder? Ida siger, at det er okay. For helvede. Nej, Morty, hun siger, at det er okay. Ida, er det okay, at folk ved, hvad du hedder? Og så ender du selv med at ender med at sige, Ida for helvede. Det er du godt ved. Du er ikke med at spørge. Du sagde du det måde, så det var lidt for sent. Og jeg klipper sgu ikke i videoer, så... Men nu skal jeg også på den tidspunkt. Der skal være endelig med, at jeg kan lave en timelapse, hvor jeg bare sidder herinde. Lige for sjov. Jeg vidste, at vi har endelig... Ja, hvis vi har på sådan nogle... Sådan vi har alle markerne, vi skal så. Og du ikke lige... Jeg sidder og keder mig i en anden tidspunkt. Nej, jeg er hele mappet. Men så hvis jeg har tid til det, for eksempel du ikke har tid til det, så kan jeg bare hoppe herinde i Singleplay, og så gøre det for os. Så kan jeg jo for eksempel... Skal vi ikke prøve at købe hele mappet? Nej, godt. Eller hvis det er, så kunne det måske være, at jeg kunne måske lave lidt en afstemning. Fordi hvad mener du? En afstemning, fordi så kan vi lave en afstemning, hvad for et map vi skal spille på. I den Let's Play. Purbæk 22. Purbæk 22. Det er et mod, vi snakker om.
Nå, så det er ikke et mod. Nej, det er når man får sådan et kit. Nå. Men du ender med at forstå det, hvad jeg mener. Fordi så kan man komme med en klassiker fra 17, for eksempel, altså sådan en Go-Kart Rally, den originale og ikke 22. 22, den. Jeg har spillet begge to, og jeg kan stadigvæk til 17. Og når vi sidder og snakker over Snapchat, men vi kan ikke se det lige nu egentlig. Men Alexander, prøv nu, hvordan jeg sidder. Jeg kørte lige ind i kornet der. Der skal du helt, du skal du her. Fordi jeg sidder bare. Og nogle gange skal jeg lige op også, for at hejse den op, for at komme over, og så for at stå sammen. Ej, jeg væltede lige af last. Jeg troede lige, at jeg væltede af lastbilen. Alexander, så i den liste der, så starter vi fra start af. Vi bruger de køretøjer, vi ser. Hvorfor? Fordi det er en let's-play, den går ud på, det er, at man starter fra begynderstatus af, ikke? Og så bygger vi op, så vi kan få det her via nogle par afsnit. Kan du se nu, hvad jeg mener med det? Ja. Altså, hvis I gerne vil se den, ikke også? Så mange likes skal vi så egentlig ramme på den her video her, Alexander, så vi kan se om, at vi kan se den. Og vi skal huske, vi skal bruge... Lad os se, om vi kan runde 800 likes. Vi kunne også bare sagt nogle... Har du glemt noget? Vi er udtalt store på YouTube nu. Det ved jeg. Så hvis der så vil vi bare sige 20 likes, så hvis den her video her får 20 likes eller mere, så laver vi videoen. Så laver vi en let's play serie med det. Og let's play videoen, de let's play videoer der, det kan være der går måske en måned eller 5 måneder imellem, eller en dag imellem. Så er det altså fordi, så er det måske, det er noget mig eller sådan, vi kommer til at gøre om, når vi har lyst til at finde hinanden. Og vi har også lyst til at optage videoen til jer. Og til jer, Alexander, så ser man altid i. Ja, hvad? Ja, jeg ved det godt. Jeg kender også en, vi har en, Alexander han har nok rigtig mange kammerater, der står og selv og spiller det her. Så kan det være, at han kan få sine kammerater ind, og så kan komme ind, og så kommer forslag til mods, vi kan bruge i den liste, vi kan finde. Men afsnit 1, det bliver bare mappet, og så de mods, vi selv finder. Og hvor vi så mor kommer til at se der, som hun nok gør, fordi jeg kommer til at reklamere det på min Facebook. Så mor, det er kun, vi kommer ikke til at bruge snydemods i den serie, vi kommer til at lave. Det er kun sådan nogle mods, vi kommer til at bruge. Det er ikke rigtigt, Alexander. Ja. Hvis du ser på kortet, ikke også, altså, så er det godt til, at jeg har taget et ordentligt stykke. Ja. Og så kan det måske være på et eller andet tidspunkt, så hvis det er, ikke også, vi laver et eller andet
så kan vi jo lave et eller andet sygt til en så special video, for eksempel. Hvis vi rammer 100 top, så kan vi lave laver vi en speciel video om nogle ting, som der har gjort sådan i vores liv, at noget som der står fast i hovedet på os, som vi aldrig kommer til at slippe ud igen eller noget. Det kan være, at det er en ulykke, vi har. Det er noget dumt, vi har lavet, eller noget med familien at gøre. Det kan vi jo sige. Sådan en lille video om os måske. Og så det kommer til at være, så kommer jeg nok til at optage et eller andet imellem. Noget i forvejen, og så vil vi bare snakke ind over det. Det kunne måske være, at vi ender med at optage det. Sådan, hvor vi ender med at optage det begge to via over min computer for eksempel. Så er min kamera på, og så vil begge to fortælle. Fordi jeg har webcam på min computer, og jeg kan ikke helt huske om, har du det også? Nej, men jeg vil virkelig gerne have det. Ja. Og så kan du godt se det, ikke? Og så er det jo meget smart, at vi bare gør det her, fordi så kan jeg lade den køre i baggrunden, imens vi snakker. Og så bare lægge lidt musik ind over, som vi gør nu. Og det er no copyright strike sound in the music. Hvis I søger efter den, hvis I søger efter NTS på YouTube, det er no copyright strike sound eller songs. Det er en god kanal, hvis man laver YouTube eller streaming. Eller man bare vil høre det generelt. Det er en hammerende god musikkanal. Jeg har hørt... Ja, det er det virkelig. Nå, du har siddet og hørt på det selv også, ja? Ja, jeg har hørt alle sammen. Ja, det har du ikke. Jo, jeg har. Du har nok hørt de populære. Nej, jeg har hørt alle. Der er over 1000, så det er købt der. Ja, egentlig. Men det kan være jo, at hvis det er, når vi kommer op på 100 top, så laver vi et andet noget med en top special. Og så kan vi jo for eksempel sige, at så i slutningen, så laver vi noget. Så laver vi sådan bare et eller andet skud til nogen, som der faktisk sådan lidt tror på os bagved. Efter jeg har så været på YouTube siden... Ja, altså skal vi... Ja. Så jeg har været på YouTube i 4 år nu. Jeg har været på YouTube sådan 2-3 år. Nej, ikke 2 år. Så 2 år. Altså hvis det er sådan en kanal og sådan noget, så er det lige i år. Så er det i sommerferien, der vil være på vej, at Randers skal udland med familien. Det var fandme sjovt. Ja, det var det. Ja. Så du kan jo gøre, du er der, jeg lukker dig ind på min. Ja. Og husk nu, altså, du skal ikke til at vise dit nummer i noget. Hvad mener du? Du kan godt huske, hvad der skete sidst, da hvor hun opdagede det. Også. Hun skrev søs til mig. Slet den nu. Jeg ved ikke, hvad ja, det kan jeg godt. Jeg har lige fortalt ham i dag. Jeg fik sådan en besked fra vores mor. Hvis det er jo på den tidspunkt, så kan jeg se, om man kan åbne kommentarfeltet på kanalen. Så kan I skrive feedback og sådan noget. Eller forslag. Og så måske kan I også lige skrive kritik af, hvad I synes, at der mangler. Så kan det være, at hvis vi gør det, så får vi måske nogle nye personer med ind. Der vil se med på kanalen. Jeg tænker på, når jeg er færdig med at gøre det, som jeg gør nu, så kan det være, at vi tager hen og kører og gør os klar til at få nogle dyr. Specielt en ko. Kørende.
En ko. Køerne i hvert fald, ikke også? Mm. Så bagefter der, så tænker vi, så kan vi bare lige, så kan vi sige tak fordi I så med på den her video, og så laver vi en outro der, men det er perfekt tidspunkt også at gøre det på. Jeg er halvt sulten, jeg skal faktisk spise for det for 2 timer. Men kunne det måske være en dag, vi ender med at komme i Fortnite på kanalen? Ja. Det kan vi godt. Ja, jeg sagde en dag, Alexander, hvis vi havde lyst. Mm. Men vi kunne også bare bagefter, vi har lavet det her, og vi har blivet færdige med den, og vi er færdige med den her video her. Så kan jeg kan sagtens optage en bagefter, og så bare planlægge den til at lægge op for fredag. Fredag efter. Mm. Mm. Det er jo meget enkelt, så. Ja. Nå, nu har jeg i hvert fald kørt 3 læs op i vognen nu. Det skulle jeg i hvert fald have haft. Så næsten fyldt nu. Vognen, det skulle den i hvert fald. Næsten være. Jeg skal lige køre en omgang mere rundt her, fordi jeg fik ikke lige det sidste havlefik. Mm. Og der fik jeg lige noget der. Så kan vi fortsætte. Kan du komme? Nej, det er lige mig. Hvis der ikke også er sådan noget, så hvis der ikke også, så kan du bare købe et område mere, og så sige til. Så kan jeg godt køre op, skifte bil med vognen. Med spejder for dig. Jeg har været færdig med det her, så kan jeg lige købe det der hvor vi skal have dyrene. Ja. Og jeg er altså ikke særlig god til at pløje, så det er også derfor den går ud på vejen. Hvis man kigger godt efter, så sidder det på vejen. Så har jeg pløjet med hakken så langt ud. Jeg har pløjet den ud ved vejen. Sådan lidt nogle gange. Træls. Ja. Men altså, jeg har ikke prøvet det før. Så kan det være, at jeg ender med at øve mig i det, og så kan det være, at jeg ender med at blive god til at lave det. Pløj med du? Ja, det der med at lave marker og sådan noget. Ja, for jeg er ekspert i det. Ikke til at lave marker, men til at pløje med en plov, ja. Ja, så er jeg ekspert i det. Jeg er ekspert. Til en normal, til en normal del. Altså ja, til den der, hvor den der plov, som det ikke har to sådan en plov er jeg god til. Men de andre er jeg ikke gode til. Så skal vi op på den her sted her. Og på de her sager. Og når må lige snart komme ind igen. Du har ikke lige lukket ham ud. Ej, det er nok sådan en time siden. Nikolaj. Der er ikke så meget diesel tilbage. Se lige. Og vi så, altså han viser... Okay. Ja. Hvis det er ikke også, så kan jeg lige gøre det her. Ja. Jeg sætter lige min til at holde der, så napper jeg lige min bil også. Så. Kan du så køre hen til mig med en dieseltank eller noget? Ja, så laver den bare sort. Og det er sgu altid for alle, det er fordi det er for kort for Alexander. På hans køretøj, der står der, i hvert fald, hans bil og lastbil, der står det der. Og min, der står det der. Der står mit navn. Ja, jeg skal virkelig snart have tanket det, hvis.
og snakker så. Jeg må gerne køre det. Ja, Nikolaj, jeg skal bare lige noget hurtigt. Så kommer jeg igen. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Og vi simpelthen ikke lige har tænkt på, hvis I er usikker på, hvordan vi skal gøre så jeg bare rød til hver subscribe. Fordi her på kanalen er det bare ikke at hygge, så. Det er faktisk ret dejligt. Kids screaming in their cradles, profanities. Some days I feel skinnier than all the others. Så er jeg tilbage. Jeg har lige sagt, at hvis de sådan har overvejet subscribe, og hvis de ikke har subscribe, så gør det her på kanalen, så er det bare hygge. Ja, bare lige vi ikke sætter altid subscribers. Og vi har noget med 1000 subscribers lige nu. Jo, vi har. Nej, altså hvis du kigger, ikke også, så kan det være, at du kigger ind under der, hvor du har visninger. Der har vi lidt over 1000 i alt, men jeg kan gå ind. Nej, på en af mine videoer, ikke, der har jeg sådan noget 2000 visninger. Ja, det er det. Okay, jeg skal bare lige se, hvor meget vi har. Ja, vi har lavet noget 8 videoer, og vi har nogle 60. Altså, vi har 60. Sådan da. Og hvis jeg går ind under her, ikke også? 25.507 visninger. Hvor for nogle visninger? Samlet set visninger, ikke også? Som 25.507 visninger har vi alt på YouTube. Seriøst? Ja. Men altså, jeg kan gå ind her, så kan jeg lige slå ind under fællesskab, så kan jeg bare lave det op til det der forsker og sådan noget, kan jeg bare sige. Så kan jeg gå, hvis vi ikke lige har planlagt noget med, jeg kan sige derovre. Lidt visninger for din, altså dengang du var 11. Ja, nej, Ida, lad være, Ida, stop! Ida, du ved godt, jeg er bange for ballonen. Ida, stop! Ikke mere! Jeg er ligeglad! Så jeg tog tilbage. Jeg er snart efter de her 2 streger her, så er min tank fuld, og så er jeg færdig. Jeg kommer hen. Den eneste grund til, at der begynder at tage spændende, ikke også? Holy fuck! Den eneste grund til at blive taget penge lige nu, ikke også? Prøv at se, hvor jeg holder henne. Jeg holder ved en tank, og jeg har købt den, så det også, som vi kan. Har ham her seriøst også kørt derned? Hvem? Hvorfor kører alle sammen ned i det hul? Hvad mener du? Alle sammen kører ned i de huller.
Hvor? Det der hul derhenne, ikke? Henne ved marken. Der kan de der ære der ned. Det er konstant og noget, det synes jeg, det er. Lige før, at de skal Hvor det hen? Wow! Goddag. Du får tanken af mig, tak. Ja, jeg er tilbage til den igen. Jeg elsker at køre mig-tasker lige nu. Og så vil jeg så også på Jylland, så vi er bunderøve. Jylland og så Jylland. Og hvis I synes, at det her det er ikke realistisk, så er lidt vildt. Jeg kører sådan her. Og bare lige så I ved det, jeg er egentlig den eneste, som der kører realistisk. Ja. Nu. Jeg kører meget. Mig? Nå ja, det er fordi jeg ikke orker det. Sådan der. Lad mig lige gøre det. Lad mig høst. Kan jeg køre ind i den? Lad mig høst. Og så få den til at bare flyve. Hvad er det der? Nå, det er den, der man kan bruge som brændstof. Kom så. Lad være. Ikke køre det. Du skal ikke tanke, eller hvad? Jeg skal væk fra dig. Nej, jeg skal tømme. Så kan vi lige godt lige tanke den her. Jamen, jeg siger, når du skal sådan komme tæt på mig. Altså, vi har næsten op til 48 minutter. Og der har jeg lovet, hvad det sjovt. Der er noget sådan content, ikke? Nå. Det var Mads Frederik Bjørnsen. Hvor? Det var Mads Frederik Bjørnsen. Børnekampagne for sådan en rager. Hvornår? Og hun død. Nu er det så. Jeg får lavet balloner. Nej! Ikke Wilson! Jo, han er mere halvt. Kan du tanke den? Ja, det er fordi, at mig og Wilson er bare bedste venner. Vi er sådan en drenge her i fiksen. Ja, altså, vi er kongerne. Kan du tanke den, hvad? Okay, hvordan bruger man? Ja, du tanker den. Sådan der! Tanker den nu. Ja, jeg slår den bare lige imens. Hold da op. 96%. Bare det fint for at lave storm lidt, men ikke så ser jeg lige meget. Så har vi ikke den meget mere, men jeg har pengene på den. Ja. Nå, jeg kører hjem af nu. Eller først skal jeg bare lige... Der er brændstof, og det altså... Alexander brændstof, det kan karbon. Hvad mener du? Altså brændstof, Så... det er den kan springe. Altså, brændstof, det skal højt. Og hvad sker der, hvis du... Og hvad sker der, hvis du vil? Jeg vil høre. En af hvorfor har du balloner? Nå, så kommer du så herind. Hvorfor? Alexander. Hvad gør du? Yes. Jeg spottede dig på kamera, da jeg så det. Da du sagde, nogle gange, altså du sagde, jeg kører, altså imellem os to, så kører jeg den og kører Rådens. Men, de kører lige, og så jeg bare, at du kører bare lige ud, og så lige lukke motoren der. Ja, det er fordi, at jeg ikke vidste, hvor jeg skulle hen. Men nu kører jeg realistisk, fordi jeg ikke lige vidste, hvor jeg skulle hen. Så bare det mig ude for at regne.
Det er sjovt. Jeg synes seriøst, at jeg kan bøffe rundt i Vestby. Det kan jeg også. Jeg spiller Euro Truck Simulator 2 demo. Jeg har det originale. Altså, jeg har så ikke demoen, jeg har det fulde spil. Ja. Jeg synes ikke, hvad det vil bøffe. Jeg kan bøffe meget af lyst. Nice. Er det en mod? What? Mm. Altså, de ting, jeg bruger til min FPV. Det er også bare en mod til min FPV. Mm. Rigtig flere var. Det var bare fuldstændig det. Det var dejligt at spille. Det var begyndt at dejligt. Så er jeg godt langsomt. Ja, det er fordi, at det er ligesom ret nok. Eller... Lille til. Kæft, det ligner et bombe i lygte. Ja, ikke mere. Wow! Det er lidt i stedet for dig, som at man kan faktisk sidde og høre på det sådan. Jeg sidder og hører på det sådan, men det er sådan, når det er jo ikke sådan, der hånden, at så skal jeg have nogle op. Som op i det stykke. Nej, jeg er bare nej. Det er lige hvor beskidt mig, når jeg kommer i Amiga, så skal det blive alien lige se hvor beskidt skærbordet er. Det er beskidt. Skal du så ikke bare vaske bilen? Skal du så ikke bare vaske de ting, Nej. der skal vaskes? Nej, fordi vi skal alligevel snart ud og høste igen, så det er lidt spild. Skal du så ikke bare, skal du så ikke lige få gjort det der, som vi skal gøre? Nå, men du skal bare lige se, hvor beskidt skærbordet er. Nej, det er måske pludselig lige nu på her på Hvor? Fordi det er vi klar til, at vi skal køre. Og så videre, så Nå ja. Men hvorfor må jeg ikke høste? Nej, altså, det er fordi, at jeg Hvad taler I om? Ina, hvad er det, I taler om? Gitte, hvad er det, I taler om? Nej. Okay, altså når vi tager den første, den der kører. Pixel, den optager. Men jeg kan bare godt lide at høste. Det ved jeg. Så er vi stadig, og så er vi bare gået i gang med at prøve det, som du har ikke. Det der er med mig, er det sådan, han har tit noget med det, man bruger. Til når man har kørt den her. Jeg bruger det. Ja, fordi jeg er nærmest ekspert i alt. Ej, ikke alt. Jeg har altså sådan visse ting, jeg kan tage der kan jeg altså den tid, der er sådan flere år i sammen. Jeg skal ikke have, jeg skal have kørt. Jeg skal have en limousine. Jeg har lige købt 60 af dem. Jeg har lige købt 60. Skal vi ikke sige, at vi skal til at fodre med og alt det der, så skal vi bruge en lille traktor. Ja, er det sådan, du køber bare det, vi skal bruge, så siger du bare det.
skal vi så sammen bag? Så vi gøre sådan her, men Må jeg så godt bruge det? Købe det, som der er bedst til det. ja, og lige en ting, at den eneste måde, det der, det er altså en autotrailer med her. Vi har på lastbiler. Så kan vi smide det deroppe på, i stedet for at køre en gang. Og nu kommer jeg til. Så kan vi bare køre 4 ting op, 2 der. Og så kan vi godt få det op til samme, så kan vi bare køre ned på samme, op til samme tid, smide af, og køre tilbage igen, og gå på det samme. Og så er det. Ja. Ikke interesse. Og der er godt så, som er samlingsspil her. Så der er det, og så kan jeg får det sammen, og kører ned der på den der, så kører det længere ned, og så sætter det sådan her. Så finder jeg en lastbil af, og smider den op på autotraileren, og så tager jeg en ny lastbil. Ja. Så kan du bare hoppe ind i den lastbil, og så kører det. Ja, nej, jeg har købt en ny lastbil til at bruge det som til at køre med mælk. Okay, men altså, jeg har... Hvad er det så for en lastbil? Det skal ikke være den samme, som jeg har. Nej, det er heller ikke den. Fordi vi skal have en, der ikke mindes meget om, som de andre ting. Fordi vi kan forskel på dem. Det er lidt vigtigt, at vi kan komme forskel på lastbilen. Så hvis du bare farver din, som du gør med den, du har nu. Nej, jeg har den. Det er bare i default. Jeg finder bare noget din op på, og så skal du ikke smide din af, eller noget den der. Jeg finder bare din op på, og fortsætter smide din op på, smide min på, og så kører jeg det. Ja. Hej. Ja. Nikolaj. Kan Karoline godt være med i videoen, så vi kan snakke med hende også? Hvad? Men må hun gerne det? Det er min bedste ven. Ja! Hvorfor fanden hedder min bedste ven min næsten sådan min kæreste? Nå, Karoline. Altså min kæreste navn det er med et A. Karoline. Ja, nå. Men ja, det er min bedste ven, så det hedder Karoline. Og ja, og nej, det er ikke Karoline. Ja. Okay, jeg kører din. Du skal ikke spørge mig om det. Ja, jeg elsker også lastbiler. Men må hun gerne snakke med os? Så vi kan heller ikke gøre det efter optagelsen. Nå ja, vi kan. Men jeg er i gang med at sætte fodertingene på. Det er Nikolaj. Ja, men jeg... Hvorfor det?
jeg sætter et, så er der 2 der. Godt. Ved du, hvordan man får den til at automatisk køre ned i sådan der. Jeg sætter den ene ting til at gøre det. Og så tager du din lastbil. Så sender vi hende af den til, og så tager vi også på din lastbil ind til den. Så den aftræk der, fordi så vil vi kunne 2 aftræk. Og Jon er over, han er kørt også på. Det er nok virkelig. Det er bare så meget i udfordringen, når der er fald. Når jeg kan byggetrækker og kan bøfte rundt. Uden en håndbremse. Men til gengæld er min ret ikke glad for, når jeg gør det. Min ret bliver rigtig varm, fordi det er sådan et bæltret på en måde. Der er ikke et bæltret, det er sådan et tandhjulsret. Og det første stadig gør, så det sådan, vi begge to, vi har det samme. Vi har den samme ret. Og det samme, altså vi har det samme koncept. Hvor er den? Skal jeg gøre det rigtigt? Det er så virkelig det. Ja, er det sådan der? Når det er langsomt traktor, så skal vi ikke gøre det sådan. Det er lige meget. Giv mig den. Det er mig, der bruger. Det er mig, der har købt den. Ja. Det er sådan, at vi har kun en måde. Lige præcis. Nej, stop. Altså, når du kører din næste nu. Hvorfor? Ja, vi tager en bil. Men Du skal ikke rykke på noget, når jeg først har købt det op, okay? det ved. Og så spænd din lastbil for den anden trailer derovre. Men det vil jeg, vi skulle også have den der slags vand en med ned. Så vi skal bruge, skal vi ikke så sige, at vi kunne bruge af den der redningstraktor til bordet der? Nej, fordi vi kan, fordi ræbetanken, den kan bare være sådan her. Nå, prøv lige den der med. Fordi i stedet for at skal købe, eller den kører med, ikke? Så man tager en evighed. Så kommer sådan her. Op. Præcis. Kan du se nu, hvorfor jeg gjorde det, ikke? Mm. En anden traktor. Møder nu, men prøv at forestille dig, hvis vi gjorde det med, flest af dem alle sammen, ikke også? Prøv at tænke et kæreste i verden. Og vi skal... Men jeg gad at tage den ene traktor og sætte den ene til at køre derned, og så tog jeg den anden traktor. Men altså, man kan jo se på toppen. Ja, lige præcis. Og den er blevet før også. Ja, fordi begge, fordi jeg skal sidde og stille op. Hvad er der?
Jeg kigger. What? Hvad går forbi? I forhold til dig, så har jeg altså brugt så meget af de her. For jeg har brugt så meget af dem der. Ikke køle mig. Det var ikke det, der er 2. Nej. Jeg fik så ret ind mod den der. Jeg prøver på at bare dreje, så kommer jeg lige i fjeset af mig. Kabrum! Og så er hele lortet dødt. Og så leder de til at stats igen. Mom, sheep, keep up. Water vand. Ja, og jeg sætter bare, og jeg kører bare lige ud, og så lige ændrer noget vand. Nej. Hvad er det der med vandtanken? Det her, det er en vandtank, ja. Nå ja. Vi kan købe en anden. Det tager også 30 år, det her. Så vi sætter den til at køre bil igen. Mens vi er i gang med den her bil. Vil du godt det? Ligner hvad? Hvad mener du? Et bombe loco, der er det, det er, altså vi har, altså hvis det ikke rigtig gør, så er vi bare smidt tingene rundt. Ja, fordi at jeg faktisk, fordi at det faktisk er den eneste rent, så der faktisk sætter mig taskerne ind. Og du sætter bare det hele lortet udenfor os, bare siger, ja, fuck det. Nej, det gør jeg ikke. Okay. Jeg laver røv mange ting. Jeg laver røv mange ting inde i mit hoved. Det er derfor, Nu sidder du der, Domingo. Okay, hvordan giver man dem den? Ah, her. Nej, det er ikke der. What? Det er ikke der. What a shot? Et eller hvad? Jeg kunne tage de 4. Sådan er mere spændende. Ved du hvor det er, man til giver køerne vand? Ja, det er det godt. Du er bare genial. Water is not accepted here. How do I do this? I don't know how to do it. Det er altså ikke, jeg kan ikke engang placere en skåne ind der. Men nu skal vi også have nogle græsslåmaskiner. Og skal jeg sige hvorfor? Altså, der er en ting, altså, vi kunne ind, og der var plads. Jeg har allerede købt to græsslåmaskiner. Og dem så også noget græs. Den der køber en traktor. Men det er mig, der skal køre med det. Nej! Alexander, stop. Hvad? Nu en anden traktor, så får vi, så kan vi bare lade den stige på en lille side. I stedet for en traktor, Jeg har også. på alt. Men jeg har købt en anden traktor. Du kan også bare sætte telefonen op og så bag. Og så
Altså virkelig, så kan du bare have nogen til trækning. Ja, det forstod jeg ikke lige, men ja. Man kan i hvert fald godt høre, at jeg har spillet det længe. Okay, hvor mange timer har du i det? Jeg har ikke nogle 10 timer af det her, men det er så års timer nu i gæld. Jeg har 950 timer. Jeg sagde års timer. Hvor mange år vi har spillet spillet. Vi har spillet Farming Simulator i et år. Og ikke Visioner spillet. Jeg har spillet det siden 17. Jeg har spillet siden. Jeg har spillet det siden. Jeg har i hvert fald spillet Farming Simulator 14. Nej, hvor det ikke. Men jeg køber lige en krasmark. Altså, hvor man ikke. Det har det også rundt. Det som jeg mener. Ja, jeg vil. Aha. Altså, du gør lidt mere engelsk. Ja, det er nogle årstal med. Det er hvornår man startede med at spille det sådan rigtigt. Jeg startede med at spille det tilbage i 16. Nå, rigtigt. Nå. Rigtigt. Hvornår vi fik den rigtige føling i spillet, for eksempel. Nå, Farming Simulator 17. Og hvornår fik du det så? Da jeg var 7. Nej, ikke hvornår du fik det over 2. Altså hvornår? Dato. Årstal eller sådan noget. Jeg fik det i hvert fald 2020. Du fik det i 2020? Ja. Jeg har Farming 17. Der havde jeg det altså på disk. Altså det helt old school, hvor jeg havde det altså på en, hvor jeg havde på en disk. Det havde jeg også. Jeg startede med at spille. Nej, du startede nok med at spille PlayStation, og startede med at spille computer. Der var en disk. Du brugte disk. Men hvordan køber man det nu? Jeg kan ikke købe det. Hvad er det, du skal købe? Det er bare 30. Mark 30. Mark 30. Mark 30. Nej, Mark 71 mere. Det er egentlig godt, vi kan også bare lave en mark om i stedet for, så vil jeg købe en mark. Men jeg hælder have en græsmark. Ej, jeg kører realistisk bare lige nu, hva'? Igennem et år. Og igennem en til år. Og igen noget med kor. Jeg kører godt nok realistisk nu. Lige præcis. Vi har siddet og snakket sammen i 4 timer og 28 minutter. Det er en fordel at Men hvorfor kan jeg ikke slå det nu? Det er en fordel at bruge Snapchat. Jeg kan se på 4 minutter, så må jeg gerne til dig. Det var så 11. Det var så 10 minutter inden det næste samtale. Men så kan jeg ikke slå det nu. Men det er jo bare... Ja, det er jo bare livet. Jeg er lige ved at gå berserk. Kan du så bare lige købe Mark 72? Nej, du skal ikke købe det, for jeg må alligevel ikke kysse. Selvom jeg faktisk rigtig gerne gad Mark 72. Alexander, du kan rundt. Jeg kan downloade mod. Eller hvis du har gjort det der ikke. Jo. Vi kan seriøst købe en græslåmaskines vogn. Er Laura kommet?
kun. Så fik vi sammen til en. Synes, vi er så kommet så langt i deres spil nu. Gitte, jeg har spillet i 4 timer. Ja, han må spille så langt, så han vil nærmest. Ja. Det er sådan noget, hvor udtaget. Gitte, så må jeg også godt spille, når han skal stoppe. For han slukker nok sangen klokken 4 om natten. Nej. Altså, jeg skal starte min skole skole i næste uge, skal jeg jo ikke. Ja. Og jeg har altså siddet, jeg har siddet 12 gange i nat. Jeg har siddet sådan 12 natter. Jeg har siddet 12 gange i natten. Så. Hvor lang tid? Hvor i træk? Nej, løber hele måneden sidste måned. Holy fuck! Det var i går, at min 12. den kom ind. Var det i går? Ja, men altså, jeg fandt så meget i Det var jeg i skole. Ja. Og det var du ikke? Jeg ved ikke. Hvorfor går du ikke i skole? Det har du ikke gået i meget lang tid. Hallo. Ej, så må du spille så meget, som du vil. Ikke nu. Og derfor der er en lille tid. Efter frokost, ikke? Må jeg spille. Eller aften. Er hun kommet? Nej. Skal du på date, eller hvad er du? Det var godt sige. Bro, hun er sådan 20 år eller sådan noget. Du så jo ældre end mig. Så, okay, jeg troede, det var sådan en 11-årig eller lidt noget. Du vil jeg sige. Hvornår fanden? Er Laura kommet, eller hvad? Hvornår kommer Laura? Kom nu, mand! Det kunne da være sjovt, hvis Laura hun kom ind på det var en tidspunkt, du sagde det. Hvornår kommer Laura ind? Nej, ikke når du begynder at lave pausier. Du begynder at sige det samme igen. Det er det, jeg mener. Fuck! Keep up. Prøv at se, nu er jeg kommet nu. Keep up. Okay, er du klar for det her? Hvor langt den her? Hvor stor den her egentlig er? Vent. Jeg begynder bare allerede at få ud nu, fordi det tror jeg ikke. Ja, kigger nu. Ja, det er over 16 meter. Ja, det Er du over 16 meter? Det er altså 15,7 meter. Altså. Jeg tror bare lige var... Ej, det gør ikke. Tænk over noget, det er faktisk også stor. Ligesom min fars... Ej. Nej. Meningen er, at vi kan faktisk godt få et første kald strike. Hvad er strike nu? No. YouTube, giv mig strike. Så kan de forsøge, så kan de gennemsnit, så får I en strike på den her video her. Og hvor mange strikes skal man få, før man bliver bandet? Nej, det bliver, du får et strike, og så kan du ikke uploade en video med i den tid, jeg er det i. Der er noget, der hedder copyright. Det er det musik. Jeg hører tit. Og nu sagde jeg til at så vil jeg sidde og lave det. Nu sidder jeg og skruer. Hvad laver du? Jeg keder mig. Må jeg godt gå ud og høste? Ja, efter vi har gjort det her. Skal vi ikke spille det sammen?
slå for at varme en op. Nå, så du skal, men også at du skal spille, så du stopper efter det her. Jeg skal lige varme en op i dag. Du kan ikke vaske det. Du kan ikke vaske de ting, jeg skal vaske. Jo. Så har vi det med en måned. Men hvor er det, når vaske ting henne? Det er den, der holder. Den der er ved siden af. Det er den, der holder sig. Ja. Hvor jeg står der, Og her. jeg tog lige. Jeg kan ikke gøre ved, Og der godt kørt din Skyline forbi. Nej, er det sådan, du skal sådan. Det er dem, der beskides den til. Det er sådan, at vi skal vaske. Jeg kan i hvert fald ikke have ikke mig. Jo, lad os bare lige tage mig taskeren. Så starter jeg bare lige med kunden maskinen først. Nej, vi skal. Hvad? Det er ligesom, at så er de friske, så er det friske. Så er det rene og klar, og man har fuld på, og så er det klar til næste. Ja, så skal vi bare lige vaske den her. Vi skal først flere. Det ved jeg. Og hvorfor tog du ikke bare den her ud? Det ved jeg ikke. Det går bare ikke. Det ligger op, jeg kan ikke komme ud. Jeg kan ikke komme med en traktor. Og jeg parkerer bare den her ved. Ja. Jeg parkerer bare min. Hvordan er det nu, man Anna. Så starter jeg med den her. Er det rent over det hele? Hvis du kan hen og kigge i det, så kan du nemt se sådan. Nu går jeg ind og kigger her. Nej, jeg har ikke mere her. Nu kan jeg gå hen og kigge også. Nej, den er ren her, så den kan godt køres ind igen. Så skal vi bare have... Så skal jeg bare lige have skærbordet. Ja. Så skal vi bare lige bordet ud. Ja, hvornår kommer Laura? Og så skal jeg så køre langt ind. Ej, jeg så den her over, hvis du kommer ud. Jeg kørte lige ind i den. Jeg kørte lige ind i den igen. Der kørte lige ind i den igen. Så havde jeg nok sådan en sving. Der kan den ud. Jeg har en. Hvis nu vi har en her. Der er lige så. Så kan vi køre en mere. Så sætter jeg den her i stedet. Så kan vi begge to stå og vaske. Uden at vi skal noget. Godt så. Godt så, jeg er færdig. Nu kører jeg den bare lige ind igen. Okay, jeg kører den. Pas på. Nu bliver det bare tydeligt, og i stedet bare tydeligt på vejen. Det er hurtigt. Det er fordi jeg skal vaske en 3 timer. Ja. Og ja, jeg ved, hvad jeg laver. Jeg tager bare lige traktor med kloven, så. Så kan du godt se, hvad jeg mener, ikke også? Når der er jo sådan ting, jeg får ringe, hvis de kører.
hvor jeg lige vasker motoren, kabinen, hjulene, overalt. Det ser godt ud. Skal jeg vaske her? Men det er marken og bagved. Ja. På det, hvor jeg har sat, hvor jeg har lavet den i halv. Den er lidt større end den her. Hvad laver du? Kig op på marken bagved. Der er en mening, hvor jeg har gjort det. Hvorfor sætter du den der op? På grund af hvis du kigger indenfor, hvis du kigger herinde, der er så meget plads. Så du købte en større Ja, en? jeg købte en større en, så vi har bedre plads. Holy shit! Kig herindenfor. Jeg ved, hvor jeg kan se en af mig-taskerne henne. Tak for den der. Start nu, godt. Det er sådan, du skal huske på, at MyTask, den første af dem, den skal sætte sådan. Okay, hvad fanden gør jeg? Klar? Ja! Den her ved siden af. Hvad? Den her ved siden af, og det der, det andet, det er til traktor og sådan noget andet, ikke? Den ved siden af. Bro, Det er det til ikke. MyTask. Hvad mener du? Det er ikke der. Kan du se det? Jeg har købt en ny. For helvede. For at sige, at de skal blive mine større, fordi problemet er med den dag, de kan rigtig, så kan du ikke åbne bag i. Og skal vi komme mere, og skal vi sige, det er der inde, og så vi kørt direkte lige ud med den bagefter, når jeg er færdig med den. Her, ja, jeg sagde, du kan ikke. Hvad? Du kan ikke køre lige ud herinde bagefter. Det kan man godt. Okay. Jeg kan godt få den her hjem. Nej, herover. Du kan ikke køre lige herinde fra med bagefter og køre den. Hvordan gjorde du det? Ja, fordi der er kun en større. Hey, jeg kan få den ind! Jeg tror, jeg er sådan en eller anden. Jeg tror, jeg er sådan en jeg kan altid gøre noget. Jeg er bare bare gennem. Det gør jeg også. Nej, hvis du kommer ind og ser, hvad Nikolaj? Skal jeg ikke sige, at jeg skal styre kun mig-tasken, og så styrer du mig-tasken? jeg kommer ikke til så meget hos mig, jeg kommer ikke så meget til at høre. Hvorfor? Men jeg synes, det er virkelig sjovt. Og det er sådan, at huske, man skal ikke ind i den store hal. Hvorfor? Nu er Den har jo, hvis du nu er det kigger dig ind i det også, bagefter når du kører den der, der er bevis på ude på den mennesker. Ja. Der er din tøj. Og der er plads til det andet. Det vil jeg tro, at alt resten ting vil have det. Men ikke. Mine tasker. Damn!
Er Laura kommet? Det lyder bare som om bare nogen du håber på sådan en Nej, det er fordi, at hun har købt en af vores heste, nemlig. Ja, det er fordi, vi skal holde i fest, nemlig. Sådan der. Ilde, hvis du springer, går jeg bliver rasende på dig. Jeg synes, der var en for lange samtidig. Nej, det skal du ikke. Det var også, det bare. Nå, må jeg godt købe en marker for høst? Færdig. Må jeg det? Hvis du bruger det, så ser jeg, hvor meget min del. Jeg er i gang med fordi... Okay, jeg er lige... Hvorfor kan jeg ikke købe? Hvorfor kan jeg ikke købe marken? Jeg vil sgu ikke fandme. Jeg vil ikke, altså. Du står faktisk som om man kan købe. Det skulle ikke min skyld, hvis det virker. Køb mark 53. Jeg er i gang med noget. Men jeg kan ikke købe. Jeg er i gang med noget! Ah! Jeg er i gang med at tage sådan op over. Nej, hop. Det her inde, det er forbudt for dig nu. Når der er traktor. Nej. Fordi jeg er i gang med Så jeg må heller ikke bare kigge. kigge på den til grøn. Du kan finde ud af det. Jeg er også meget god til at bakke, men jeg skal gøre det, fordi jeg også virkelig god til det. Men jeg gør det for dig. Jeg kan godt finde ham fint. Okay, fint. Jeg har købt... Det her, det er lidt en... Du prøver at gætte på noget. Den her døjtag, hvorfor lander den her data fra? Den er fra Tyskland. Fuck, de ser bare så sejt ud. Når de kommer forbi. Må jeg godt bakke den for dig? Nej, nu får du ud af med meter. Ellers så dæver jeg jo ikke ud af det. Okay, jeg skal nok stoppe. Ja. Så du kan tage de næste, der bange ind i røven af den her. Ja. Hvorfor er det lille med sig først? Den der som er til at komme med, eller hvad? Nej, den som jeg fucking kører i. Jeg skulle have den op, så det var bedre for mig til at rette, kan jeg ikke. Nå, men jeg misspiller lidt skulle crashe jo.
Ja, vi spiller lidt Crash, jo, sgu. Men jeg kommer ind igen. Skal vi ikke spille Fortnite? Ja, jeg spurgte bare. Jeg spurgte bare. Jeg bliver ved med at... Jeg fucking nu tager jeg fandme den lastbil og banker ind i fucking røven. Den er jo så 20 gange. Og lige nu, du ser på optagelsen, så er jeg færdig med optagelsen 6 gange. En event. Daddy, hoodie. Ja, fat. Ja. Den kommer op. Må jeg join? Okay, join nu. Så fandt jeg ud af, hvordan jeg egentlig kan få den der op igen. Så jeg endelig nu er jeg bare noget på det, så jeg bare skal banke den her. Så tror jeg, at jeg kan på. Nu skal jeg til at rydde op efter mig selv. Skal jeg vise dig, hvordan jeg strækker mig, når jeg har spillet Farming Simulator? Det eneste fat, jeg gør. Pas på. Nej, det her har jeg gjort mange gange. Men der er lige sådan, når man er storebror til nogen, der gør det der, så må man jo ved det. Det er jo en vane at sige. Og så hopper jeg op på mit bord. Jeg strækker mig ud. Er Laura kommet? Hvad? Nå, men bare, og det var, jeg tror, jeg snakker i 5 timer nu. tror jeg også, jeg har haft. Nej, ikke det. Nej, I spillede i 5 timer. Jamen, jeg spiller Crash. Ja? Det er også fordi, jeg spiller det i træk 5 timer. Nej, først er det bare 6 timer i træk, og jeg har spillet det. I dag har jeg spillet i 8 timer. Ja, det har jeg. 9 timer rent. Spiller du mig i 9 timer? 14 timer. Ja. Hvis det er weekend. Spiller du helt døgn?
tit. Ja, det er lidt retarderet at høre. Jeg var pænt træt i min hoved. Altså, jeg synes, det er retarderet at spille et helt døgn. Nå, hvorfor en mark var det, du sagde det der? Hvorfor var det ikke så? Det var godt, man ved. Jo, der spiller du også, men det er ikke nogen, der skal gøre det her. Der gav mig ikke lov til at op i helt døgn. Nej. Hvorfor? Jeg må så godt, når jeg er kold. Ja, det gør jeg så. Så får du være med. Nej, hold nu kæft. Ja, jeg venter stadig på, at jeg kommer ind.